Så han er ikke helt lukket nogen for abstinenser over det, så er den sidste videos kommentarer. Det er da ked af. Velkommen til Sky Factory 2.5. Mit navn er Gex, som det plejer at være. Og jeg har, som jeg plejer, te. Og det er i dag dag, som det plejer. Så det er super rart. Skål derude og velkommen til fabrikken. Livet står lige og kigger på inputkisten. Det ser dejligt ud. Der kan man se, sådan, hvad der ligesom kommer ind fra sivsnag og ind i systemet. Nogle gange så er der sådan stak, dem der lige fjernet, når der er noget, der bliver ryddet. Så det ser meget sjovt ud. Så lige om 5 sekunder, så tager den der stak. Så bum, 23, 19, 15, 11, 7, fjernet. Meget sjovt. Så ja, det kører skide godt her i basen. Jeg har opdateret lidt siden sidst. Jeg har lagt et udkast til et tag her. Og så har jeg været herover og sætte nogle skilte. Fordi at jeg ville gerne have noget nyt. Det her det var det, vi lavede sidste gang. Og det er vores clay sand gravel farm. Og jeg vil rigtig gerne have lavet en quartz farm, som vi har allerede. Den gider jeg ikke lave den her episode, fordi det er sådan en, det er faktisk noget, jeg laver off-cam, fordi det er jo bare noget, der skal rykkes. Og dertil, så skal vi også have lavet en netherrack sulfur farm. Jeg ved godt, jeg er sikkert ikke stadig det her rigtigt. Vi skal have en enderium farm og en alloy vibrant energetic farm. Jeg har heller ikke stadig det rigtigt. Imens man staver energetic energi ikke. Men i dag skal vi lave en netherrack og sulfur farm. Og grunden til, at vi skal lave en sulfur farm, det er fordi for at lave enderium, som vi bruger i vores generatorer der, så skal vi faktisk have sulfur. Hvis vi kigger på enderium, som det nu engang ser ud lige så fint, så kan man lave det via den her recipe. Og enderpearls er nemt nok at få fat i. Der har vi en farm til. Det her enderium base er også nemt nok at lave, men pyrithium dust er ikke særlig nemt at lave. De her ting er nemt tilgængelige i vores sieves, men lige nøjagtigt sulfur, det kan man ikke få særlig nemt. Det man kan gøre, det er, at man kan tage blaze rods, kværen dem. Dem har vi ikke nogen af, vi kan ikke lave blaze rods. Vi har ikke nogen blaze farm. Man kan tage nether quartz ore, og så kvæse det, hvilket jeg heller ikke har noget af. Igen, ting, man kan tage det her. Men så kan man nemlig også tage netherrack og kvæse det, og den måde igennem simpelthen opnå sulfur. Og det er jo ret fedt, fordi netherrack, det kan man faktisk lave ved at putte redstone ned i en barrel med lava, og så vil du få netherrack. Så det første, vi skal have gjort, det er, vi skal have lavet en barrel. Og der ved jeg ikke, om vi skal tage en stone barrel. Vi skal selvfølgelig også bruge noget lava. Vi skal bruge en masse lava, og lava kan vi ikke lave så nemt. Fordi lava, det skal man have et lille system for. Hvis man producerer lava, så skal man have et lille system, og det har jo det, vi har herover. Og for at lave lava nok til, vi kan lave effektivt meget sulfur, så tror jeg, vi skal nakke tre af de her. Jeg tror, jeg tager den her ende, så ødelægger jeg ikke så meget. Så hvis vi tager den der, du skal passe på det der, det er noget satans pis. Den der, den kan brænde ikke, nej. Den der, super, og så tager vi lige rørene her også. Vi skal have det her Blazing Pyrithium med os. Og Blazing Pyrithium er jo en af de varmeste væsker i Sky Factory, og den skal vi simpelthen bruge til at lave lava, fordi så pumper vi bare sten fra vores stone generator derover direkte ind i rummet ved siden af. Det er jo nemt nok. Så lad os lave nogle... Har vi nogle buckets? Vi har ikke nogen. Vi har sgu fire her. Vi skal have tre stykker. Vi skal også have noget fluid pipe, der kan holde til... Der skal vi nok have noget der. Der er noget pressurized fluid conduit. Vi har ikke så skide meget andet end det. Det her, det er bare fluid conduit, nemlig vi skal have noget pressurized. Så det vil sige, her laver vi lava, og lavaen skal så op i en enkelt barrel, tror jeg nok. Så hvis vi laver en barrel, så kan vi sige, så skal vi have sådan en her. Er det sådan en, man putter? Kan man putte? Man kan ikke putte lava i sådan en. Hva? Ah, tager sgu lige sådan en her. I stedet for. Og en er nok, tror jeg. Og så skal vi selvfølgelig have noget item conduit til at transportere det rundt. Sådan der. Vi skal også have noget... Vi skal have noget power. Bare noget conduit, noget strøm. Bum, sådan der. Og så ved jeg faktisk ikke, vi skal have, som vi skal have en deep... Ej, en deep store skal vi ikke. Vi skal have en chest til sulfur. Og vi skal også have en trash can. Til at smide det, hvad vi ikke skal bruge. Vi skal have et filter. Jeg har taget papir med. Forberedt det. Lige så fint. Så kan vi lave et par filtre, sådan, så vi vil nemlig ikke, fordi når man altså det vi skal bruge primært, det er en sagmill, og den laver også andre ting, så vi skal have fat i en sagmill, som vi skal have produceret, det er heldigvis en dio, grinds ore and other items, add grinding balls to increase output and efficiency, upgrade with capacitors to increase speed and energy storage,
den skal da bare have noget octatic generator i, så kører den der for fuld smadret. Lad os få lavet sådan en her. Fart, jeg tænker, en er nok. Igen, vi skal kun bruge det her til sulfur, ikke en skid andet. Så vi burde ligesom kunne køre med det, vi har. Godt. Først og fremmest, så skal vi have noget. Vi skal have sat en lava generation op, og vi har ikke været over at tage det der perithium der. Det skal vi nok lige have gjort. Og det er noget farligt pis, ærligt talt. Man skal virkelig holde så langt væk fra. Der har vi nogle pressure plates. Dem skal vi også bruge, så ikke der går ild i alting. Det er meget godt, vores base ikke lavet noget, der kan gå ild i, om ikke andet. Sådan der, lad os lige tage tre af de her satansvisker her. Helvede, det er farligt pis, det er. Farligt pis. Okay, what? Hvordan fanden er du kommet til at stå der, mand? Din stodderprins, mand. Gider det skride? Det var da utroligt, hvorfor har jeg også så mange builders wands? Jeg var over og åbnet nogle loot bags, og der fik jeg en masse builders wands. Skide godt. Og grunden til, at vi skal lave en Enderium farm, det er faktisk, fordi vores turbiner ikke kan følge med mere. Det var ikke lang tid før, at vi bruger mere end 10.000 RF per tick, og det er ikke, altså, det er ikke skide fedt. Det er det sgu ikke. For det er jo sådan set ikke meningen, at vi skulle kunne, de der turbiner skulle gerne kunne holde lidt længere, men det kan de altså ikke. Vi bruger tilsyneladende rimelig meget strøm på at køre alt det her. Sådan der. Blazing Perithium. Barrel, barrel, barrel. Det bliver godt og grundigt varmt, de der. Og så skal vi have noget... sådan der. Og de skal selvfølgelig inserte. Cobblestone, insert. Insert. Og så skal vi have nogen, der extracter. Pressurized fluid conduit. Så vi extracte fluiden, ikke? Det er det, det handler om her. Den skal vi så lige have fat i fluiden, og den skal så extracte always active fluid, extract always active fluid, extract always active. Sådan der, så vi altid får trækket det ud. Og det skal så, det lava, det skal så ind i en barrel. Og der ved jeg ikke, om vi lige skal gå en tand ned, eller vi, fordi nu bliver det noget problem. Vi skal til at lave det trick det igen, hvor vi går under gulvet. Der ved jeg ikke, måske vi lige skulle vente med at lave hul i det hele, til vi har fået sat den. Der skal vi nok lige en tand ned her, så der bliver vi nok nødt til lige at fjerne pressure plate og gå ind og disable den der. Så sætter vi en sådan en. Så siger vi insert. Så når der kommer lava, så rører det derind i. Samtidig med det, så skal vi også lige have trukket et lille stik herover til, fordi vi vil meget gerne have vores lava, skal jo meget gerne komme, eller vores cobblestone skal jo meget gerne ryge derop. Så der ved jeg ikke, om vi skal gøre det op her, og så simpelthen bare lave et rør herop, en item conduit med sten i. Det kunne vi jo sådan lidt godt. Hvis vi kører den derind i, og så fjerner connection. Wow, jeg har ikke nogen fucking wrench med. Piss, hvor min wrench? Det er ikke så godt. Der kan godt ske grumme ting, når man connecter to rør, der ikke er sat sammen. Lad være. Wrench, kom. Afbryd. Jeg ved ikke, hvad der er, jeg har connectet. Sådan der. Gudskelov. Alting ser ud til at køre stadigvæk. Er der bliver stadig lavet clay? Ja, det gør der. Super. Okay, så den går derhen nu, og så skal den så gå up and away, ikke? Med det der cobblestone. Så der er cobblestone, det her rør nu. Og det fører vi så den her vej ind i det her system her, og så fører vi den med herover. Det var forkert, det der. Så skal den så føres lige ud for den der, og så skal den herover af, fordi så skal vi nemlig bruge cobblestone. Der er det her rør her. Der skal alligevel også gå et powerkabel og nogle andre ting her, så det kommer sgu nok til at se meget godt ud, tror jeg. Det var fordi, jeg gider ikke lave kabel på tværs af rummene, fordi det ødelægger lidt det system, jeg ligesom har gang i her. Så lad os få sat ind der, og så bliver der lavet lava. Det er super nice. Og lavaen kommer så derned i, og så er det meningen, at man putter sand ned oveni. Nej, redstone, undskyld. Og det tager vi bare fra ME-systemet af, så der skal vi have en ME-konduit herhen med en eksportport på, som sidder oveni her, og så kommer der sand i, og så er det meningen, at netherracken så skal blive taget ud. Og der skal vi så lige have en spand vand. Og noget mere dense conduit. Jeg ved ikke, om jeg har nok. Det er ret essentielt at have mere af det der dense. Jeg mener, at det der dense, det er blevet opgraderet, fordi i gamle dage, der var der ikke så mange kanaler. Nu er der jo 32 kanaler. Det er så meget som det aller denseste kabel, du kan lave normalt. Det er bare meget pænere, meget nemmere og meget smallere. Altså, det er bedre på alle måder. Og så skal vi have... water. Sådan, så vi ligesom kan hænge nede under den der. Godt, så lad os gå ind og få det fikset.
Så er det tid til at svæve igen. Så er der Neme. Så er den der Extract Always Active. Er det ikke det, den står på nu? Jo, godt. Så skal den extracte netherbracken ud af den der. Godt, skide godt. Så tager vi den væk. Sætter den der, og så vil der komme netherrack her. Og det netherrack skal så op i en grindstone. Sådan der. Godt, og den skal så også have noget power. Der er det godt, vi har noget energy conduit med her. Sådan der. Bum. Det ser lækkert ud, og de der rør, jeg elsker det der MI, der, eller det der conduit der, end der er jo, det er bare det bedste altså. Så du får power lige så stille nu, og så skal du så output i dit fjæs. Yes, og der skal noget af det så gå over til en garbage can. Det grinder vi det der, og så skal det der kommer ud af, der er det eneste vi skal beholde her, det er sulfuren. Så den skal derind i, så vi skal lave den der, så skal den skal insert. Filter i, det eneste du må insert, det er output og dig. Insert, og den her, den skal så... Fik jeg sat et andet kabel, der sidder et powerkabel der, det skal der ikke. Jeg tænkte også, det så lidt mærkeligt ud. Extract always active. Godt, så det eneste vi mangler at koble på nu, det er, at mangler at lave en ME export port her til redstone, som så vil fylde den op. Og jeg tænker, det kan godt være, at jeg tænker, nu gæks for helvede, du laver alt for meget redstone så. Eller så bruger du din redstone. Nej, fordi jeg sætter en storage bus på her, så den laver kun sulfur til den her kiste fuld. Og så laver den ikke mere. Så kan den ikke, så bagger det op herinde. Det der er pointen. Så ikke man risikerer at lave 80.000 liter cobblestone. Vi sætter en storage bus på der. Der skal selvfølgelig sidde et glaskabel i enden. Skal lige den på systemet. Sådan der. Og den her over, den skal så også have... Kan I se, hvad jeg mener med, at det ser godt ud, ikke? Altså det der kabel, der bare går ned og ud og alle steder. Godt, der skal vi så have en export bus på. Og vi skal have... Ja. Få det til at fungere, så lad os lige gå over her og så finde ud af det herovre i... Måske vi ryge main. Vi skal faktisk have lavet, burde have en flere crafting terminal rundt omkring, så jeg ikke skal rende så langt, hver gang jeg skal have fat i noget. Se, redstone har vi ikke så meget af, men vi har alle de her blocks of redstone, dem kan jeg jo lave til redstone super hurtigt jo. Sådan der, så har vi da redstone til et stykke tid i hvert fald. Godt. Super. Så det vi skal bruge nu, det er, at vi skal bruge en export. ME export boss. Ja, og vi skal bruge en storage bus. Dem har vi aldrig nogen af. Dem bruger vi rigtig mange af. Okay, vi havde faktisk en. Super. Glas. Kabel til lige at connecte enderne. Og så skal vi lige have et stykke redstone med. Og vi skal have... Har vi noget netherrack? Så vi lige kan få sat det op. Har vi noget sulfur? Der har vi også lidt af. Jeg satte jo jeg satte nogle maskiner til at stå og kværne hver en kul, fordi så får man nemlig sulfur som biprodukt. Det var det, jeg ligesom var ude efter, så vi kunne få det produceret. Så hvis vi tager dig der, sådan. Så skal der sådan en storage bus på der. Glaskabel, så den connecter. Og her skal der så sidde et glaskabel. Hvad fanden vil du? Så skal der sidde en export bus, og den skal så export redstone. Og nu burde det her begynde at producere inden længe. Mm. Så der kommer det der stykke, og... Hvorfor er det, den ikke tager det ud? Nu skal jeg tænke mig om... Det der stykke bliver ikke taget ud, er det fordi, det kan tages ud der? Skal jeg tage det ud fra en anden side af? Skal jeg tage det ud siden? Kan jeg godt tage det ud siden, hvis det er? Ja, man kan godt tage det ud sådan der, selvfølgelig kan man det. Ah, jeg har ikke sat den her ned, det er fordi, at der er jo selvfølgelig den anden halvdel. Den halvdel af der skal jo også sættes, sådan så den automatisk suger det ind i den der. Det har jeg ikke gjort, så lad os lige få lavet en lille waterlinje her, så vi kan begynde at sige. Insert. Sådan der. Så burde det automatisk ryge ind i... Ja, det gør det også. Den kører nu. Super lækkert. Det er bare mig, der lige havde glemt et kabel her. Sådan der. Godt, så laver grinder den det. Det giver sulfur. Og her i, der skal vi lige blackliste sulfur. Sådan så alt sulfur burde ryge herind i lige så stille. Jeg ved ikke, er der andre biprodukter af og sådan mose det her netherrack her, eller? Jeg ved det altid ikke. Laver den andet i netherrack?
eller sulfur, det tror jeg ikke, den gør. Men det er jo lækkert nok, så nu kan den her så ikke følge med lavaen, og det er jo lidt et problem, kan man sige. Men det, altså, det er der ikke noget at gøre ved. Det her system her, det er jo ikke, altså, det er jo ikke skabt til den her slags. Det skal jo ikke stå og køre hele tiden, det er det, jeg prøver at sige. Det skal sådan producere stille og roligt, så den her den kan ikke få nogle upgrades i, fordi så kan den sikkert ikke følge med. De her lava generators skulle gerne kunne følge med. Der kan man altid sætte en tank eller et andet på, hvis man har lyst til det. Eller måske sætte nogle flere. Men så burde vi få adgang til sulfur lige så forsigtigt. Det er jo rart. Jeg ved ikke, hvor mange sulfur den har lavet indtil videre. Sulfur? Lad os lige prøve at se, hvad der kommer ud af en sack med. Så der kommer ikke særlig meget ud. Der er kun 15% chance. Segment grind mener på et bonus output plus 200%, hvis man putter en dark steel ball i. Jeg ved ikke, om sådan en dark steel ball, den holder sgu nok ikke for evigt. Flint. Kan vi lave nogle dark steel balls? Og så prøve at se, om vi kan sætte det i, sådan, så vi producerer lidt mere sulfur. Lige nu der producerer vi ikke særlig meget. Men altså, det burde vi ikke. Vi kan sige, vi kan lave selvfølgelig også netherrack. Og det er jo fedt nok. Vi laver det så ikke særlig hurtigt, kan man sige, fordi det her system her, det kan ikke rigtig følge med. Vi kan gå ind og opgradere det med yderligere to, hvis det er, vi har lyst til det på et tidspunkt. Men lige nu, der skal det bare lige virke. Kan vi lave en dark steel ball? Jeg ved ikke, hvor lang tid de holder. Det er også lidt det, der er problemet, ikke? Så hvis vi trykker sulfur nu, så burde vi få adgang til sulfur. Det burde der selvfølgelig komme mere af. Dark steel ball. Den der. Nærmer sig en. Det gør man sådan. Super lækkert. Og så kan vi selvfølgelig lave en hopper. Jeg kan bare putte dem i der, så vil den stå automatisk og dispense dem ind i. Så lad os se engang, hvad der sker. Og den skal jeg sgu opgraderes, den kører for langsomt. Der bliver simpelthen ikke lavet lava hurtigt nok. Vi bruger jo også godt at vindspande lava, hver gang den gør det der. Så kører det ind, der er masser af dark steel balls. Det ser ikke noget der. Jeg ved det sgu ikke. Lad os prøve en gang at lave det der system en lille smule større. Hvis vi nu tager to mere, sådan, så det bliver en lille smule større. Jeg ved ikke, hvordan man laver dark steel. Jeg tror ikke, det er særlig billigt. Så jeg har lidt af det, men jeg er lidt i tvivl om, hvor meget. Jeg tror, det er rimelig, når man kan lave dark steel armor, det skulle være rimelig sindssygt. Jeg kan ikke huske, hvordan man laver dark steel. Obsidian, polarized iron. Ej, okay, det er faktisk ikke særlig sjældent. Så vil jeg godt bruge en rulle på at lave det der. Sådan der. Godt, lad os lige gå og hente nogle flere af de der pyrithium lava generator. Jeg tror, at det der lava, den mængde lava generator her vil være nok. Men ja, altså. Okay, slap af. Jeg hader det her blazing provision piss, altså. Det er så fucking sygt i hovedet, altså. Det er helt vildt, altså. Dør kraftigt med det, mand. Man er ikke forsigtig. Nå, det går rigtig langsomt, det her. Det bryder mig ikke om. Jeg vil gerne have, det går hurtigt. Jeg vil gerne have, der bliver produceret. Så det er godt, at vi skal sætte pyrithium alle steder herinde, for ligesom at være sikre på, at vi producerer. Og vi kan sætte fire steder her, ikke? Vi kan sætte bracing pyrithium der, og vi kan sætte blazing pyrithium der, og så kan vi sætte en to spande der. Du skal ikke connect dernede, kan vi lige bede dig om at get it, though. Og så kan vi sætte blazing pyrithium herover. Og skal vi lige køre det der. Okay, nu løber vi tør for pressurized fluid conduit, det er ikke så godt. Og den vil heller ikke connect med det derovre, jo mindre man slår på den med en hammer, jeg ved ikke hvor mange tusind gange. Jeg kan ikke helt huske, hvordan det er, man lige får det til at connecte. Er det... Nej, det var bestemt ikke sådan der.
Sådan der. Så bare sæt den der pressurized fluid conduit først. Godt, så lad os lige få hentet en spand perithium til og en cauldron, og så burde vi faktisk have et system, der kører tre gange så hurtigt, så tænker jeg, det er nok til, at det giver et fornuftigt udbytte. Og man kan sige, at når man så har fyldt den der sulfur kist, så kan overskydende netherrack altid bruges et andet sted. Det er ikke, altså ikke... Det er en lækker ting. Det er ikke noget, jeg går sådan lige og tænker, det har jeg ikke plads til nogen steder. Det kan man altid bruge. Det her, jeg ved ikke, det kommer ikke til at køre mere. Det der, det var... Var det sten? Det var det nok. Det er den, der går over til det derovre. Det var nok helt at lade køre. Det skal altså ikke brænde ned, alt det her. Please don't. Sådan der. Godt, så prøv lige at få sat det her op. Nu har jeg mere pressurized her, ikke? Ej, det er stadig normalt. Jeg skal ind og have noget mere pressurized. Jeg tror, jeg skulle have brugt det hele. Eller også er det fordi, at jeg sidder og bruger det forkerte conduit. Ja, ender fluid conduit. Det var det her, jeg skulle have brugt i stedet for. Det gør vi lige sådan der. Så lad os gå lige og få smækket det der system sammen, så vi kan få produceret noget sulfur, og i sidste ende noget netherrack også. I det her suicide maskineri her. Brænd folk, altså. Godt, så lad os lige få alt det her væk. Altså hvis ikke du fucker af, gris, ikke? Så er du fucking død. Kan du forstå det? Så kigger den på mig, ligesom Nuni gør nogle gange. Altså. Godt. Enter fluid conduit. Bum, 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 bum. Okay, det er det noget rigtig fuck. Alle de her gange her, de skal jo disables. Disabled. Disabled. Den der skal også. Disabled. Fuck man, der er meget lort her. Disabled. Og dig også. Disabled. Sådan der, ikke? Extract always active. Extract always active. Extract always active. Sådan der. Så skal vi bare koble noget sten på. Jeg ved ikke helt, hvad det er, der siger sådan. Det skal så sættes til at insert. Så burde der begynde at komme sten den, og så de andre skal også sættes til. Åh, kæft, jeg elsker bare. Der er ikke noget... Der er ikke noget bedre, end at sidde og konfigurere og ændre kabler. Det er simpelthen det mest interessante i verden. Jeg kan forestille mig, det er garanteret endnu mere spændende at se på en dronningens nytårstale. Mindst sødt. Og en sødt. Superdan, så burde det hele køre. Det siger en mærkelig lyd. Jeg ved ikke lige hvorfor, men det er også fint nok. Det må det gerne. Nej, ikke for helvede ikke den. Den er. Så burde det køre lidt hurtigere. Man kan sige, nu er der mange, mange flere af dem her, og de burde tilsammen producere en spand lava rimelig hurtigt. Ja, det tager hvad, måske 5 sekunder at lave en netherrack, som så bliver grindet til sulfur i sidste ende. Man kan sige, nu er allerede lavet 14, ikke? Siden vi startede. Så det er sådan en lille fin sulfur-maskine. Man kan jo altid udvide den, så den også laver lidt netherrack en gang. Men det er jo ikke noget problem overhovedet. Det er jo bare et spørgsmål om at køre... Når den er nemlig fuld, så kører den outputten videre et eller andet sted. Hvad er det der, man kan putte i der? Hvad er det for noget? Det ændrer jo snabel af, ændrer jo, der kan man putte en masse upgrades i garanteret. Man kan nok putte nogle af de her upgrades i, og det er jo sådan lidt, jeg har ikke rigtig behov for det. Det her, det vil gøre maskinen increases energy storage and speed range for maskiner. Det gør den jo ikke rigtig mere effektiv, det gør jo bare, at den, altså den, ja. Function upgrade for item conduit. Allow inventory panels attended to the network. Nej, så er der dem her. Filters chargeable items. Increase speed by 4, max upgrade 15. Reduces speed to 1 item per extraction. Nej, det er til enderkablet det der. Okay, så der er ikke noget, man sådan bevidst lige kan putte ind i her. Det er også, altså, det er fint nok. Nu laver vi jo sulfur om ikke andet, ikke? Lige så forsigtigt. Og det er jo rart. Godt, så fik vi lavet den. Det er en sulfur-maskine.
Så laver den Netherrack og Solve. Den laver så kun Solve for det øjeblik. Vi har ikke rigtig adgang til Netherrack endnu. Det er først, når den er fuld, kan man sige. Så kan vi køre et system over, der laver Solve eller Netherrack også. Skide godt. Den kører langsomt. Det er helt okay. Det er super lækkert. Lad os få det der væk. Det er måske en lidt ærgerligt, at kisten ikke står ude ved gaden, skulle jeg sige. Herude. Lidt ærgerligt, men det er ikke nok at vide. Godt. Enderium-maskineriet. Det bliver noget værre noget at lave. Det er ikke særlig sjovt at lave. Fordi for at lave Enderium, så skal man have en helvedes masse ting. Enderium. Det kræver de der ting. Blazing Perithium kan craftes automatisk, hvis vi ønsker det. Det vil selvfølgelig dræne alt, hvad der hedder sulfur og alting fuldstændig. Men det kan godt fixes. Enderpearls kræver lidt en farm. Enderium base kræver også lidt. Altså, det er ikke super simpelt at lave. Jeg tror, vi laver noget mere end det. Vi begynder på den nye turbine, fordi at vi løber snart tør for strøm. Kan jeg fornemme i min base. Jeg kan lige gå og kigge en gang. Hvis der stadig er energi lagret i dem her, så kører det fint nok. Se, den er på 99.72. Og det ser ud som om, den ligger deromkring. 99.72, ja. Den ændrer sig ikke så meget. Den her, den er også på 99.72. De kan kun lige holde sig vandet, ellers har de været helt fulde hele tiden. Så vi skal nok til at lave to turbiner til. Og grunden til, at jeg ikke bare opgraderer de her turbiner med endnu en ring af Enderium, det er, fordi de virker ikke særlig godt. Jeg har prøvet. Det kan jeg ikke løbe rundt. Det kan det altså ikke. Simpelthen ikke. Vi skal også rykke vores quartz-maskine. Vi skal rykke mange ting. Vi skal også rykke vores... vores quartz-maskine skal vi have rykket. Men jeg tænker lidt, at det kunne være fedt at begynde at lave turbinerne. Opgradere turbinerne lidt. Så lad os lige smide noget af det her lort ind. Godt. Nej, hvad fanden? Det er fordi, man skal trykke det, når man skal skrive det. Turbine. Ikke byen. Bine. Okay, turbine housing. Det, der skal man bruge cyanide ind godt. Og cyanide, det bliver uheldigvis neglet den her maskine her lige i øjeblikket. Det er det irriterende. Kan jeg gå ind her og fjerne den der, så gør den det ikke. Men der kan man også lave ud af yellowrim, og jeg mener faktisk, at vi har nok yellowrim, har vi ikke? Og vi har 1100, så vi kan godt gå ind og lave noget yellowrim. Og sand har vi over for vores anden farm, hvilket giver mig masser af cyanid. Bum. Skide godt. Så skal vi have lavet noget turbine her, ikke? Vi har kun 38. Vi skal gerne have et par stacks. Gør sådan her. Sådan der. Super, så fik vi lavet det. Så skal vi have lavet noget glas. Og hvis vi ikke har nok af det, jamen så har vi jo masser af sand. Vi kan smelte i en helvedes fart. Fordi vi har jo smeltesystemet herovre. Jeg skal have lavet, altså prøv at høre, inden I går helt amok og tænker, Gage, du skal snart have ordentligt værksted, du står bare og fimser rundt ned i det maskinlærer, det er også noget, det virker ikke. Nej, jeg ved det godt. Planen er lidt, at heroppe, der skal have den der firkant, jeg snakkede om. Her er der nemlig udsyn over det hele, og så tænker jeg, at jeg vil lave sådan en firkant, hvor jeg kan stå og crafte alting ind i, hvor jeg har adgang til grinder og en polarizer og to alloysmelter og alt, hvad der bliver lavet af ting, det skal ryge direkte ind i NDIO-systemet eller ind i ME-systemet. Så det, jeg tror sgu, det bliver fint nok. Ja, det skal jeg også have bygget snart. Altså, det kan snart ikke gå mere. Det kan det sgu ikke. Jeg kan starte på det nu. Så er det nogenlunde gjort, ikke? Inden vi laver turbinerne, så prøver vi lige bare at lave en outline af, hvad jeg mener. Så herude skal der selvfølgelig være en kant. Der skal ikke være noget der. Kun der, hvor reaktoren er. Og jeg skal selvfølgelig stadig kunne komme til at styre de der control rods der, så jeg kan ikke lave den sådan lige ovenpå. Jeg er nødt til at lave den en tand længere oppe, så hvis vi gør... Så må jeg lave sådan en angel block eller et eller andet, så jeg lige kan teleportere det op. Eller hvad hedder det? Hedder det ikke bare en elevator block egentlig? Det tror jeg faktisk, det gør. Sådan der. Det var rigtig fint hoppet det der. Super! Det vil sige, så kan jeg komme ind under, så vi skal lave den en tand højere, og så skal vi lave glas. Så hvis vi lige... Sådan der. Der var så ikke nok. Rigtig fedt. Der skal vi have gjort sådan, så jeg lige kan trykke her og hoppe, og så kommer jeg derop. Så vi skal lave en elevator. Elevator. Sådan der. Quartz kan vi også godt. Altså quartz-farmen, den skal også op og køre snart. Fordi quartz har vi kun 200 tilbage af, og det er ikke så meget. Lige pt. Vi skal lige lave den angel-ting, skal vi ikke? Jo, vi laver den sgu der. Det passer fint. Jeg står normalt her egentlig, så nu burde nok lave den der. Godt. Høj! Mm-hmm.
Nej, men så skal den så være her, og så går man så ind i selve laboratoriet der. Så hvis vi lige går ind og fjerner det kort, der er imellem her, så jeg ved ikke helt, hvor lang reach er på sådan en angelbug. Ja, det er det så lidt for langt. Nej, det var det sgu ikke. Det virker fint. Super. Sådan der. Så kan vi lige få... Jeg ved ikke, det her det skal nok pyntes lidt. Det ser ikke så skide fedt ud. Det er bare sådan en skide kasse, der sidder. Ej, det ser sgu ikke godt ud. Det er godt, at vi lige skal have et lag ind af noget glas eller et eller andet. Jeg ved sgu ikke lige. Vi skal i hvert fald have et eller andet ind her. Men nu har vi i hvert fald lavet en outline til, hvor det der kontrolrum, hvor jeg skal stå og lave alting, skal være. Sådan, så jeg har et ordentligt arbejdsrum. Ikke? Det vigtigste er at have et ordentligt arbejdsrum, hvis man skal noget i verden. Og det kunne være rart lige her. Det skal vi lige have gjort i det her hugget væk. Det ser bare grimt ud, når det er sådan en massiv klods. Det er ikke så skide pænt. Sådan der. Det er også fedt nok, at vi har adgang til det centrale ME-rør, det centrale strømrør. Det går lige her hele vejen rundt. Når vi så har belastet det her med 32 kanaler, så bygger vi en controller til, eller et ME-system til. Jeg ved det ikke. Man kan godt lave ME-systemer, der deler inventory, så vidt jeg ved. Og så tror jeg, det kommer til at lykkes sådan nogenlunde. Så skal vi have noget glas. Der har vi noget quartzglas. Det er måske lidt overkill. Vi kan tage noget normalt glas, og så en chisel. Nu kan jeg ikke stave til chisel. Er det ikke sådan her? Jo, det var det. Godt. Jeg ved godt, vi kom lidt væk fra det projekt, vi havde gang i. Det er så ked af. Clear glass. Bum, det vil jeg gerne have noget af. Tak. Og der fik jeg en besked. Får vi lige smække det her sammen. Så kan vi stå og kigge ned på alting nedunder. Planen var lidt, at det kunne være fedt at have det sådan her, fordi så kan man stå og kigge på alle ting rundt om, så det skal ikke være dækket mere ind, end at der skal være lidt glas, og der skal være nogle maskine her rundt langs kanten. Og det er sådan set, hvad der skal være. Så kan man gå herhen og så gå ned sådan der. Skide godt, så lad os få det der ind. Godt. Turbine. Vi skal lave noget glas. Glassen skulle gerne være lavet nu. Turbine glas. Turbine glas. Skal vi ikke lige få lavet noget mere af det? To stacks af det, og så har vi noget turbine housing. Skide godt, så kan vi altid gå ind og lave de der turbine control og alt det der lort off-cam. Og så skal vi selvfølgelig bruge noget Enderium til at lave selve koldelsene, så vi ikke løber tør for strøm. Det ville jo ikke være rart at løbe tør for strøm, vel? Skide godt. Jeg tror egentlig, jeg laver de her turbiner på samme måde. Jeg mener, at en reaktor af den størrelse, der burde kunne drive, hvad der svarer til, hvad er det, fire turbiner af den her størrelse her. På fuld hammer hele dagen. Få smække det her ned, sådan. Det var den ene af dem, så skal vi herover lige at lave den anden. Den skal laves her, sådan, så det ser rigtig lækkert ud. Hvad fanden vil du med i videoen, skat? Kan du smutte mig? Sådan der. Bum bum du! Det er skidegodt. Så tror jeg, jeg laver selve turbinerne, komponenterne off-cam, fordi de skulle ikke særlig spændende at sidde og klo på. Jeg laver sgu fandme tør! Hvad er det for noget? Hvad er det for noget B? Der, lige på det ned også. Det var da utroligt, jeg troede jeg havde nok casing til bare lige at lave kanterne rundt og sådan noget. Det har jeg så ikke. Det er da lidt ked af. Wow, hvad skete der der? Lol. Nå okay, jeg fik da lavet kanten. You need a controller and a rotor bearing. Yes. Tak. Tak skal du have. For at fortælle mig det. Så lad os lige få... Hui. Smække det op. Så er vi næsten klar med den næste turbine. Skide godt. Så skal vi bare lige have noget mere turbine housing. Yellowrite. PT producerer vi heldigvis mere Yellowrite, end vi bruger. Hvilket er rigtig, rigtig dejligt. Fordi hvis det var omvendt, så havde det været rigtig kedeligt. Og hvis vi på et tidspunkt skal bruge flere turbiner, så kan vi opgradere vores reaktor forholdsvis nemt. Ved bare at simpelthen bare sætte nogle flere fuel rods. Lige nu der er den lavet primært til passiv køling. Og... den skulle gerne være lavet til aktiv køling, så vi kan sagtens adde flere fuel rods, hvis vi har lyst. Behøver ikke have den mængde fuel rods, vi har lige nu. Lige nu sidder der 5 fuel rods, som alle sammen har luft på alle sider, hvilket er super godt, når den er passiv, men ikke skide godt, når den skal drive turbiner. Så der skal vi selvfølgelig have sat nogle flere af de der rods i, hvis det er. Men så begynder den så også at bruge mere brændstof, selvfølgelig. Og dertil, så skal vi nok også have lavet en eller anden form for... Okay, det er ikke særlig gode at hoppe i dem her. Så skal man lige passe på, man ikke risikerer at glitch ud over kanten sin verden. Det ville ikke være så fedt. Sådan der. Så skal vi selvfølgelig op og have lavet kanten rundt.
Sådan der du. Det bliver skide godt. Ah, okay, ja, man kan bygge dem ind i sit eget fjæs. Sådan, det er skide godt. Så kan Pjørn bare komme an. Pjørn, han skrev til mig, at han havde vist mig, at han havde 4 gigantturbiner med, jeg tror, der var 6 coils eller sådan noget på hver af dem, hvilket er fuldstændig sindssygt. Så meget strøm skal jeg slet ikke bruge. Men nu begynder det at ligne noget snart, ikke? Så laver vi 4 effektive små turbiner, og så, når vi engang skal udvide til 6, gud forbyde det, det skal vi nok på et tidspunkt, så kan vi lige opgradere reaktoren lidt også, ikke? Og så skal vi nok også tage et større ME-system og så videre, så videre. Jeg tror ikke, at ME-drivesene har så meget plastik i. Ej, det begynder at se lidt rødt ud, og det er ikke skide godt. Den der og de der to har været grønne i starten af episoden, nu er de blevet røde og gule, det er ikke sindssygt godt. Det vil sige, ting er ved at hobe sig op, og sådan skal det også have lov til at være. Jeg vil takke alle, der har set med. Mit navn er som altid Gex. Den her episode bliver ikke så langt som alle de andre, men der kan ikke altid være lige lange. Jeg vil off-cam ved at rykke quartz-generatoren over på sin plads, og så vil jeg få sat en reaktor op, eller en turbine op, så den står og kører. Og så ses vi i næste episode, hvor vi skal lave en vibarium farm. Vi skal have lavet en masse. Vi skal faktisk have lavet vores kontrolrum derop. Det der skal vi have lavet. Så skal vi have lavet en ekstra controller, og vi skal have lavet et rum, hvor vi kan have en masse maskiner, der bare står med strøm og ME. Sådan så at man kan køre ME ind i den ene nedfra, og så strøm i opfra, og så står de bare og laver ting. For eksempel tager alle de her redstone blocks og laver dem til redstone, og tager alle de her og tager alle de her poser af bogmiddel og laver til bogmiddel. Sådan, du ved, sådan nogle små ting, som irriterende hver gang, at du ved, hvis netherrack farmen, den skal bruge nether eller redstone, så går det jo ikke, at det er blocks. Det kan du ikke finde ud af, så skal man hele tiden stå lige og lave det, fordi det er pulver til den, så den har lidt. Så det er super nice. Sulfur wise, tror jeg, den har kørt meget godt. Der var en stack og 12 i sidste år. Kig, hvor meget er der nu. Der er næsten 2 stacks, så den har produceret en stack på godt og vel 20 minutter. Det er okay. Så meget behøver jeg heller ikke at producere. Det er fint nok, det står og kører lidt for sig selv her, hygger. Og det var så den. Så der har vi lavet endnu en maskine, så mangler vi kun 3. Og så kan vi selvfølgelig til at lave en maskinpark her, hvor der bare er ME-kabel, et frisk ME-kabel, hvor der bare bliver kørt shit på, altså fuld smad. Tak skal I have, at I gør, at I kan med. Mit navn er Gex. Vi ses næste episode. Adios, motherfuckers.